laksen? Det ligner en kanin. Er det kløv? Det har striber. Hej med jer. Ved du, hvad for et dyr det her er? Desværre, det ved jeg ikke noget om. Jeg har ikke set sådan før. I må gå ned på biblioteket, der sidder nogle voksne dernede. Hvor er det? Hernede. Jeg kan altså ikke snart vente på de bøger. Jo, jeg har nogle bøger. Læsefidusen ser en tiger. En tiger. Så fandt de ud af, hvad det var for en dyr jo. Ja. Det var godt. Kan I have det godt? Ja, tak. Hej hej. Tiger.